Ja, der kommer en Morgana op, dude. Ja, der er der. Er du klar til at gå? Hun er hernede, go! LOL! Thanks! Reus apprehenden! Fuck er det, der sker deroppe? Nej, hvis du den mindste bliver hugget, så bare ser jeg totalt retarderet ud. Det er fucking godt. Vi kan ikke cancel hans animation.